Jeg startede med at investere, fordi jeg ret tidligt var klar over at i løbet af min fodboldkarriere har jeg en gylden mulighed for at sikre mig selv efter og give mig den frihed til at bruge min tid på hvad jeg, hvad jeg har lyst til. Min bedste investeringsoplevelse var da jeg fik min første huslejeindtægt på en af mine øh, lejligheder. Det var noget der gav blod på tanden og øh, ja, fantastisk følelse at kroppen. Til dig der gerne vil i gang med at investere, vil jeg sige Hop ud i det. Start med mindre beløb, og mærk, hvordan du reagerer på, på positive dage og negative dage. Det er en af de, de vigtigste ting at ligesom finde ud af, hvilken profil man har. Lær af de her ting, og, og så kan man stille og roligt skrue op.